Man bliver også, at de har meget stor betydning, at de kæmpe parker er væk. At være lidt samlet heroppe. Ja. Ja. Det er godt til solen, du må ikke slutte. Kungit kommiusit ataqinartusi nunaqarpitsinut tikeraarnersi nuannaaruutigaqiatsigu una missing taayeqaqarparsuatsiaaniissimanassinnut eqqaaneqaatissatut pingorti tamut alianaagisatsinut ikkupparput. Til ære for jeres besøg her for Parsuatjat, så har de fået lavet en messenger, som vil markere, at de og deres familie har besøgt for Parsuatjat. Og de må gerne... Hvem skal Nico Vil du gøre det? Nej, det er Toppe godt godt. Bare hjælp dig. Christian? Pas på. Kom nu så her. Fordi det er læst. 1, 2, 3 nu. Er I klar? Wow! Okay. Kan du komme med os? Besøgte for Parsuatjat købt august. Her til morgen? Var det her til morgen? Ja. Ja? Ah. Det er en fugleunge. Ej, det er måske Isabella.
Det ligger og sover. Sover den? Maria. Sover den? Pas på den ikke. Skal vi ikke lige Marie? Aito noqti 2007 inungartut taassarniku taasum kammagittani. Og de store om bag, de er født i år 2007, og det er dem, der har skrevet eller lavet sangen. Vi skal til at synge. Spændende. Appelaport, 1, 2, 3, nu. Gammatinippo, gammatinippo, issuaqqamini. Uinassuappo, inikotterepo. Tikikkami, tikikkami, angersaqqippo. Gammaitamammit, gammaitamammit, luannasimakut. Gammagikkamimmit, iyagikkamimmit. Tohassapput, tohassapput, gammagikkami. Den her vej, den her vej. Ej, der står folk på. Stille og roligt. Ej, hvor er det flot. Vi skal lige have batteri på et tidspunkt, men hvor er det flot. Så kan vi finde ud af, hvor vi er henne. Jeg tror, vi hænger det op hjemme. Ved du, hvor du er henne nu? Der var vi går. Så er fisken lidt. Hold op. Om. Må jeg holde den her? For gaver. Josefine. Josefine. Christian. Isabella. Christian. Møge. Ja, åbner jeg. Ja. Hvad er det? Wow. Frederik. Peter, hold mig oppe, så folk kan se. Hvor er det sejt. Det er så Hele familien. Ja, jeg holder. Ej, tak. Jeg holder. Kan du tage dem på? Ja. Hvis du tager det på. Ej, hvor er det flot. Christian. Kom
잠깐만 1968 인원원이고 갖다 수었지니 있지 눈이 시작하지 않냐 Johansson, näet kaardissa. Johansson. Tusind tak. Nu skal vi få, vi ikke går tættere på. Har du lavet den til mig? Om de får taget billeden af kronprinsen. Det er far. Det er måske far. Det viser den hundesleder, ikke? Jeg synes, det er selv nu. Det er mig, far. Ja. Det var meget sødt. Det er måske mig, ikke? Nej, far. Sigga. Det er Sigga der, ikke? Sigga der, ikke? Sigga er med. Sigga er med der. Hvorfor får far det? Ja, det er sikkert det der, det gode del. Nej, det er kun far, der er. Ja. Øj. Isbjørn. Mange tak. Godt arbejde. Ja, netop. Tak, det var det.